Vil du tjene krypto før lancering? CoinDogspots Referral Reward Program er officielt her, og dette er din chance til at tjene CDS ved ganske enkelt at invitere andre til at blive med i bevægelsen. Når kampagnen går live, vil du kunne generere din personlige henvisningslinke ved at koble til din Solana lommebok, Phantom eller Solflare. Del den linking med dit netværk, venner eller følgere. Og hver gang nogen køber CDS gennem din linke, tjener du automatisk tokens. Vort system belønner dig på 3 niveauer af henvisninger. Niveau 1. Tjen 3% fra alle du henviser direkte. Niveau 2. Tjen 2% fra personerne de henviser. Niveau 3. Tjen 1% fra dit tredje niveau. Det stemmer. 3 niveauer med passive belønninger bygget ind i smart-kontrakten. Ingen mellemmand. Ingen papirer. Bare ren on-chain automatisering. Alt er kodet direkte ind i vores smart-kontrakt. Fuldstændig uforanderlig og transparent. Hver eneste henvisningsudbetaling sker automatisk. Jo mere henvisningene dine køber, desto mere tjener du, og systemet sporer alt helt sømløst. Så snart kampagnen går live, koble til lommebokken din, Phantom eller Solflare. Få din unikke henvisningslænke. Begynd at dele, begynd at tjene. Ingen grænser, ingen KYC. Bare en fællesskabsdrevet mulighed. Dette er din tidlige chance til at tjene stort før lanceringen og bidrage til at vokse CoinDogspot-fællesskabet. Byg netværket dit nå og lad dine CDS snakke for sig selv.